A. Ritzau, Jenna David Årsted måtte se Zlatan Ibrahimovic lave et mål, da det blev 2-2 mellem Los Angeles Galaxy og DC United. DC United og holdets danske målmand, David Årsted, fik natten til torsdag dansk tid set Zlatan Ibrahimovics indtog i amerikansk fodbold fra nærmeste hold. Den tidligere Randers og sønderjyske målmand startede i buret i kampen mod Los Angeles Galaxy og blev passeret af den svenske stjerne, der tidligere på året skiftede til USA's bedste fodbolddrik Major League Soccer, MLS. Zlatan satte sig fysisk igennem i en duel efter en håndfuld minutter og skovlede bolden forbi Årsted og i mål med venstrefoden. Det var Zlatans 10. mål i MLS for Los Angeles Galaxy siden skiftet. 14 kampe ind i sæsonen ligger DC United og Årsted sidst i Eastern Conference i MLS.